er Gospeltruller, og ja, se med på den her video for at finde ud af, hvad det går ud på. Sig pænt hej til Jonas. Det her, det er Jonas. Hej Jonas. Jonas, han var profet for mange år siden. Når jeg laver gospeltruller i, så er det vigtigt, at det er sjovt. Men allervigtigst, at det er Guds budskab, der huskes. Så Jonas, han sejler afsted på en lille skib. Og mens de er ude at sejle, så begynder storm hele tiden. Han er den sidste gang lige peget nedad, for at pege den hen til vennerne. Opad. Det skulle man tro. Nej, han peger til vennerne. Han peger til siden nu, hvis jeg vender den om, så peger han til siden. Der er en fisk. Kom, Victorious he rose from the grave. It's all about Jesus. Nu er han begyndt at bede til Gud. Sige Gud, hvis du kan få mig ud af den her fisk, så skal jeg nok få sin hjælp.